Jeg har lige en gåde. Den er til dig, Inge. Det er, hvad er ligheden mellem en støvsuger og en kvinde? Det er når de ikke suger mere, så er det på tide at skifte sækken. Hvis det okay, den fangede du, mand. Der var fandme ikke nogen, der kendte det skide af på, mand.